Jeg er Anas 1, Ida Marie. Og jeg er Anas 2, Tilde. Og vi fejrer jul i oktober. Vil I have en bøger ned? Vi har vist spist nogle kinderæg. Og jeg fik den her. Jeg tror nok, det er en flyver, jeg har på det. Dårligt er det i hvert fald. Altså, jeg er ikke så meget for at fortælle om mig selv og mit privatliv, men se billeder af min mor og morfar. Altså, jeg har aldrig rigtig sådan haft sådan nogle venner rigtig, eller været populær, men altså, jeg har altid haft 2 venner, som jeg vidste, jeg kunne stole på. Og jeg tænkte på, om I var med. Jeg kan normalt ikke lide Britney Spears, men til gengæld hendes parfume kan jeg heller ikke lide. Vi læser Vi Unge. Kommer torsdag, køb det tirsdag. Har du også en drøm om at komme til at veje? Drop det. Kommer aldrig til at ske. Vil du have jalapenos, pickles eller peber? Ja tak. Peanuts. Hej Peber. Velkommen til Anas og Simone. I dag vil jeg fortælle jer en lille vittighed. Det er mere et spørgsmål end en spørgsmålvittighed. Hvad er det, der går og går? Man kommer ingen vej. Er man god der har faret vildt i overkørslen? Ses i næste uge. Kender I det, hvor I drikker en flaske, og så rører hele båndet af jer? Jeg vil lade demonstrere. Det er ikke så lækkert.